Siden 1926 har vi hos Unicon været med til at bygge Danmark. Det er vi faktisk ret stolte af. Gennem årtier har vi skubbet grænser. Med mod, nysgerrighed og en lyst til at tænke nyt, har vi gentænkt både teknologien og måden, vi arbejder på. Branchen forandrer sig stadig, og vi går forrest. Vi skaber løsninger med fleksibilitet, innovation og med bæredygtighed for øje. Vores fundament er vores medarbejdere. Vi rådgiver, vi udvikler, vi leverer med dedikation og kompetence. For os er beton ikke bare beton. Det er fundamentet for fremtidens byggeri og infrastruktur. Hver levering bærer vores løfte om kvalitet, ekspertise og ordentlighed. Og i tæt samarbejde med kunder, rådgivere og bygherrer sikrer vi løsninger, der former fremtidens byggeri. Hos Unicon stræber vi efter mere end at levere beton. Vi leverer værdi, vi skaber forandring, og vi sætter standarden.